mig lidt. Næste semester er en smule lignende algebra, og så er der en meget stor integrationsteori, hvor man skal integrere funktioner på flader og alt muligt mærkeligt. Ikke? Så det er, der kommer ikke mere om det. Det er slut i dag. Nu kommer første del her, var måske en lille smule abstrakt. Det ved jeg ikke, I er jo skema C. Det er jo gode til det abstrakte, men nu kommer der noget meget konkret til gengæld. Fordi at nu skal vi høre om gættemetoder. Se, først skal vi lige observere, at differentialligninger af denne her type, noget med linearitet, differentialligninger af denne her type her, x dobbeltmærke plus a1, x mærke plus a0 lige 0, eller lige med q og t, ja, det er en højre side. De er lineære, og de er lineære, fordi at den her afbildning, der går fra et eller andet, hvad skal vi sige, den går fra? Den skal i hvert fald gå fra, hvad skal vi sige, C2R, og så over på et eller andet C0R. Den her afbildning, der tager en funktion x og t, og sender den over i x mærke plus a1 x mærke plus a0. Altså den her venstre side herovre, den afbildning her er lineær. Det er jo det der, I har set rigtig mange gange, når man skal vise noget lineært, så er det den der, man ser på. Og undersøger de to linearitetsegenskaber, en sum af to løsninger. Og det er jo klart, at det bliver lineært. Man behøver ikke engang at tænke sig, man ganger med nogle konstanter, og man differentierer alt sammen noget lineære operationer. Der skulle ikke volde nogen problemer at vise, at det er lineært. Den er så lineær. Den her differentialligning her. Nu står der så en højre side, og først stod der 0. Det betyder, at vi kan bruge struktursætningen. Og struktursætningen siger, at den fuldstændige løsning til den her inhomogene ligning, er den fuldstændige løsning til den homogene ligning, plus en eller anden tilfældig løsning til den inhomogene. Så det er fuldstændig løsning. Den løsning til indhom ligning, og det er den fuldstændige løsning. Fuldstændige løsning til den homogene ligning, og det er så en tilfældig løsning. En partikulær løsning, hvad man nok kalder den, til den inhomogene ligning. Vi har lige fundet ud af, hvordan vi finder L-hom, fordi vi har lige fundet ud af, hvordan vi finder den fuldstændige løsning til et hvilket som helst anden ordens lineær differentialligning med konstante koefficienter. Så her står metoden til så at finde den fuldstændige inhomogene løsning, simpelthen tage den løsning, vi kan finde her, og så bare lægge en eller anden gættet løsning oveni. Så kan vi nemt gætte en løsning, jamen så kan vi hurtigt løse en inhomogen ligning. Og det næste, der kommer nu, det drejer sig om, hvordan gætter vi nemt en løsning. Og der er jo sådan nogle standard eksempler, man skal igen, kan man sige, at der kommer også nogle til øvelserne. Så hvordan kan vi gætte løsningen? Vi laver en gættemetode. Og vi bruger vores princip superposition. Og vi gør det via et eksempel. Vi siger, at vi har en andenordens differentialligning her, plus 3x mærke plus 2x er lige med t plus 1 plus e i theta. Det her, det er klart en andenordens inhomogen differentialligning. Her står en homogen andenordens, eller hvis jeg lige 0 var det, og så står der noget herovre, som kun afhænger af t. Det er en lineær andenordens differentialligning, inhomogen. Hvordan vi løser den her, det ved vi godt. Det kan vi give os til at finde rødderne i karakterligningen osv. Men hvordan vi løser det inhomogen, så skal vi have gættet en løsning. Hvordan gætter vi noget her? Ja, her der bruger vi superposition. Vi ser, at den her den er delt op i et polynomium og en eksponentialfunktion. Hvis jeg nu kan gætte en løsning, når jeg putter den ind her, så giver det t plus 1. Og jeg kan gætte en anden løsning,
Således når jeg putter den ind, så giver det e teta. Hvis jeg så putter summen af de to løsninger ind, så giver det lige præcis den højre side her. Fordi, og kun fordi, vores differentialligning er lineær. Der udnytter vi lineariteten i det her. Så superposition, det hedder superposition, og gæt løsningerne hver for sig og lægge dem sammen. Superposition, det er altså noget, der knytter sig til lineære ting, fordi vi kan bare lægge ting sammen, og så transformerer de jo, altså når vi lægger dem sammen ind i ligningen her, så kan vi splitte det op i to linjer, som hver har en løsning, og så passer pengene. Så det vi gør nu, det vil finde en løsning til to forskellige ligninger. Vi vil gætte en løsning til den her. Den kan vi kalde stjerne. Og vi vil gætte en løsning til den her. Den kan vi kalde dobbeltstjerne. Summen af de to gættede løsninger vil så være en løsning til den her. Hvordan gætter man en løsning? Ja, hvis det er et polynomiumsudtryk, og vi differentierer det osv., så er det nok en god idé at gætte på et polynomium af samme grad. Jeg kan ikke betale til at begynde at gætte på et andengradspolynomium, fordi der står noget x hernede alligevel, så der vil komme nogle andengradsled med, som så skulle sættes til 0, og så vil koefficienten for en andengradsled alligevel skulle være 0. Så vi gætter på et polynomium af samme grad. Ja? Hernede? Nej, over ved 0. Her? Ja. Det skal den heller ikke, jeg har bare glemt at skrive den. Ja, tak for det. Det er bare mig, der har sjusket. Tak. Så der skal lige indføjes nogle x'er her. Fik jeg lige at vide. Til dem, der ikke hørte spørgsmål, så er det bare det, jeg fik at vide. Så det var godt. Godt, vi fik det med. Sjusk. Hvordan løser vi det her? Ja, vi kan lige splitte den op. Vi kan godt bruge lidt plads her. Vi siger, at vi løser gætter løsning. Til stjerne. Og vi gætter på, at x0 skal være at plus b. Et lineært udtryk. Det må vi så se, om vi kan få til at stemme. Jeg putter det ind. Hvis jeg differentierer et lineært udtryk to gange, så forsvinder det. Først bliver det a, og så bliver det 0. Hvis jeg differentierer, jeg kan måske lige sætte den ind symbolsk, altså a plus t b, at plus b, dobbeltmærke, plus 3, at plus b, mærke, plus 2, at plus b, er lige med t plus 1. Vi differentierer to gange, det bliver 0, plus, jeg differentierer det en gang for et a, 3a. Jeg putter gange 2 ind, 2at plus 2b er lige t plus 1. Se, det man vil sige, hvis man ikke skulle være, altså det ikke skulle være sådan alt for fint, når man bare sidder og regner for sig selv, og ingen kan se det, så vil man bare sige, alle konstantledene skal passe, og alle førstegradsledene skal passe sammen. Hvis man skal sige det på den helt fine måde, hvis man skulle skrive det i sin aflevering, så vil man gøre noget andet. Så man rykke det hele over på den ene side af ledestegnet og skrive 2at, og så rykke t'et over til den, minus 1, t, altså alle led med t, samle dem og sætte t for en parentes. Og så vil jeg tage den anden her, plus 3a, plus 2b minus det et tal, der står her. Og så kunne jeg skrive gange 1 for at gøre det ekstra fint, er lige 0. Fordi så kan vi se, at 1 og t, det er jo lineært uafhængige funktioner. De er lineært uafhængige, ligesom vi havde før. Det er jo, det er jo de to første basisvektorer i monomialbasen. De er lineært uafhængige. Og så hvis det her det skal give 0, så er der kun en mulighed, nemlig at koefficienten foran t-led giver 0, og her koefficienten foran 0. gradsledet giver 0. Det er fuldstændig det samme som bare at sammenligne koefficienterne, så de skal passe sammen for hver, altså for første gradsledet og 0. gradsledet og anden gradsledet, hvis der var. Men nu siger man det på den sådan matematisk korrekte måde, hvis man taler om lineært uafhængige. Så er man ikke fri for at diskutere, hvorfor er det lige, at alle koefficienterne skal passe sammen. Godt, hvis det her skal være opfyldt, så ser vi med det samme, at så skal a være en halv. Og hvis a den er en halv, så her står der her 3 halve minus 1, ikke? 3 halve minus 1, det er en halv, skal være lige 2b, så må b være lige minus en fjerdedel, ikke? Hvis det skal stemme. Det var det. Vi har gættet en løsning, fordi vores x0 af t skal nu være a var en halv,
og b var minus en fjerdedel. Yes. Første skridt i gang, eller første skridt færdigt. Vi har gættet en løsning til den ene del. Nu skal vi så se på dobbeltstjerneligningen. Den er heldigvis lidt lettere. Lad os prøve at se på, at vi gætter en løsning til dobbeltstjerne. Ja, til dobbeltstjerne-ligningen deroppe, der står hernede, der gætter vi så på en løsning. Det er også klart, hvis vi gætter der, der kan vi kalde x1 af t. Der må vi gætte på en konstant gange e theta, hvis det skal kunne have nogen chance for at gå ud med e theta over på den anden side. Hvis vi gør det og sætter ind, så får jeg c gange e theta, dobbeltmærke plus 3 gange c gange e theta, mærke plus 2 gange c gange e theta, er lige med e theta. Differentiere den, der sker ikke noget som helst. Den her plus 3 gange c gange e theta, plus 2 gange c gange e theta, skal være lige e theta. Nu kan man igen lave noget med uafhængighed, og så ved om der er kun én funktion, så vi kan også bare sige, at vi dividerer med e theta på begge sider. Og så får vi her c, og 3c, 4c, og så 6c er lige 1, og det vil sige c er en sjældig. Hvis det skal blive godt, og det vil sige x1 er t, er lige med en sjettedel e i theta. Det er et godt gæt. Den fuldstændige løsning er så, ja, skulle jeg lige skrive, hvad den fuldstændig homogene løsning er. Vi kan se igen, den har to rødder, hvis vi bruger samme metode som før. Så ser det ud til, at de kunne være minus 1 og minus 2 rødderne, fordi summen af dem giver minus 3, og produktet giver 2. Så den fuldstændige løsning er så, x af t er lige med c1 gange e i minus 2t, plus, eller skal vi kalde den k, k1 og k2 gange e i minus t. Hvis man ikke lige kan se det, så siger vi bare, at den har jeg løst med Mabel. Det er den homogene løsning. Plus, og så har vi så vores gættet her, vores x0 af t. Og hvad er den? Ja, den består jo af 2. Den er en halv t minus en kvart plus en sjettedel e theta. Det er den fuldstændige løsning til differentialligningen. Så altså, der er nogle skridt at komme igen, men hvis man bruger Mabel måske ikke til at finde den, men til at løse ligningerne eller sådan noget, er det ikke så besværligt. Det er klart, det giver ingen mening at bruge Mabel alt for meget, fordi hvis man bruger Mabel alt for meget, så vil man jo bare tage den der differentialligning, der står der, og skrive D-solve ud foran, og ud kom det her lige med det samme. Det vil være jo, det er sådan, man gør det, hvis man skal være sikker på, at det er den løsning, man vil have. Godt. Jeg skal lige sige en ting. Nu skal man så spidse øre, hvis man har tænkt sig at lave sidste opgave i hjemmeopgaven, fordi der står jo et eller andet med en stationær løsning. Det er jo sådan set ikke så heldigt, det står der. Fordi det står ingen sted i e-noten, hvad det er. Og jeg vil heller ikke sige så meget om det. Fordi begrebet er, kan man sige, er lidt specielt. Det er noget, man tit taler om i forbindelse med ingeniørmæssige ting. Og det vi mener, det er, eller det der menes her, det er, at hvad sker der egentlig, når der er gået lidt tid? Og svaret er, hvis vi ser på denne her løsning her, når der er gået lidt tid, så dør de her to løsninger fuldstændig ud. Det er to aftagende eksponentialfunktioner. Så den homogene del af løsningen bliver 0. Så når I skal finde den stationære løsning i hjemmeopgaven, skal I bare sætte de her to konstanter i den homogene løsning til at være 0. Så forsvinder de, og så har vi det her tilbage. Det, det betyder, det er, at... Ja? Hvis nu lige, vi har også fået det andet e-tingene, altså det sidste der i vores partikulære løsning. Ja.
Ja, det kan man sige. Men det, der menes, det er, at det er sådan et lidt vagt begreb, fordi du kan også sige, hvad er en gættet løsning? Jeg kunne jo sætte begge konstanter til at være 3. Så havde jeg en ny gættet løsning. Jamen, så hjælper det ikke noget at sætte de to forreste konstanter til 0, så står den der stadigvæk. Så det, du siger, det er, det man rigtig skal tolke det som, det er netop det der med, hvad sker der efter noget tid? Er der noget, der bliver ubetydeligt? Ikke? Hvordan ser løsningen ud efter noget tid? Og det, hvor man tit tænker på det, det er for eksempel, hvis man har en fjedersvingning. Hvis man har en fjeder, så er den homogene løsning til den her, vi siger, der er jo ingen dæmpning i fjederen. Den homogene løsning, det svarer simpelthen til egensvingningen, eller egenfrekvens, eller den svingning, der svarer til egensvingningen af fjederen. Altså, hvis man tager fjederen og ingen belastning, og lader den svinge, så bliver den jo ved at stå og svinge med en eller anden frekvens. Hvis man så påfører den en kraft udefra hele tiden, altså med en tonegenerator for eksempel, så er det klart, så påfører vi fjederen en tvungen svingning også. Den, i lige starten, der vil fjederens egen svingning, den vil have stor betydning for, hvordan det der, det svinger ind. Men efter kort tid vil fjederens egen svingning være død ud og være fuldstændig styret af den tvungne svingning. Der. Jeg ved ikke, om det siger jer noget, men måske siger det jer noget. Så det der, jeg så skal tolke som, at de gættede løsning, selvom det er mærkeligt, at den gættede løsning, den faktisk bliver afgørende, så ofte dør den homogene løsning ud efter kort tid, som kun har betydning lige i starten. For alle mulige svingende systemer. Lige fra telekommunikation og andre steder vil man også tit høre om den der stationary response løsning. Men der kommer det der stationære med. Nu har jeg sagt noget om det. Jeg vil ikke skrive noget om det, for jeg vil ikke sætte til regnskab for den danske oversættelse af, altså på engelsk kan vi godt sige, hvad betyder stationary response, men hvad betyder en stationær løsning? Det er altså lidt delt af mening om. Det glider i hvert fald ud næste år hjemmeopgaven. Det er helt sikkert. Så det er yes! Så for jer betyder det sæt konstanterne til at være 0 i den løsning, I får stationær løsning. Godt. Vi har jo stadig to ting, og vi har stadig meget tid. Det var godt. Fordi vi er faktisk lidt meget tilbage. Jeg ved ikke, hvorfor det tager så lang tid at sige det her. Vi har to vigtige ting. Det er ikke, fordi de er særlig svære. Jeg tror faktisk, jeg starter med... Nu har vi regnet lige et stykke tid så meget, så lad os lige nappe det sidste punkt derhen, det med entydighed af løsningerne. Så vi napper altså lige det sidste punkt, entydighed af løsningerne, og så tager vi den komplekse gættemetode til sidst, og det er også lidt fordi, der ved jeg, I gerne vil høre efter, fordi at der, det er jo en del af hjemmeopgaven at bruge den komplekse gættemetode, så den er... men jeg synes, det her, det er meget sjovt egentlig lige af entydighed af løsningerne. Se, sidste gang, der så I jo, at hvis vi havde en førsteordens lineær differentialligning, førsteordens lineær differentialligning, og vi havde en betingelse, en begyndelse for de betingelser, vi kendte altså, eller en startbetingelse, eller et punkt på kurven, vi kan vise til 0, der er, hvad hed vores løsning, x0. Så var der kun én løsning, der gik gennem det der punkt. Der var en entydig løsning. Vi kunne bestemme den der ene konstant, der var i panserformen, den der C, og så havde vi en løsning, der gik gennem det punkt. Det betød jo en meget sjov ting. Det betød jo, at hvis vi havde en løsningskurve her, x, y, t, så kunne en anden løsningskurve aldrig skære den. Det er forbudt. Kan ikke lade sig gøre. X2 og T, den kan ikke komme her og skære den anden, fordi hvis de er fælles i et punkt, så er de fælles i alle punkter. Det giver entydigheden jo. Fordi har de et punkt til fælles, det er jo det, vores den siger, så er alle punkter den samme for at sætte den samme løsning. Det er lidt anderledes med andenordens differentialligninger. De der andenordens, vi kan også skrive dem bare op. Hvis vi har sådan en her, x-mærke plus a1x-mærke plus a0x lige... den går inhomogen her, hvad hedder den? Q og T, hvad er det, vi kalder den? Hvis vi kender et punkt på grafen, altså vi kender et punkt til 0, x0, og vi ved, at x-mærke i det punkt til 0 er lige ved 0, det skriver vi 0. Det kunne jo opfattes som en hastighed, og det differentierer med hensyn til tiden, men altså bare en, vi ved, hvad den afledte er i et punkt. Så er der en entydig løsning. Der 1,
entydig løsning, der opfylder betingelserne. Og det betyder så, hvis vi skal se på, hvad betyder de betingelser, det betyder, at to løsningskurver til den der anden ordens, de kan godt skære hinanden. De må gerne skære hinanden i et punkt, de må gerne skære ind over hinanden. Men det der kan ikke lade sig gøre. Hvorfor ikke? Nej, fordi at her i det lige det punkt har de jo samme værdi, og de har samme tangent. Og det er jo det, der står her, at de ikke må have. Så er der kun én. Så to løsningskurver kan ikke lige komme op og lige ramme hinanden i punkt, glide op af hinanden og forsvinde igen. Det kan ikke lade sig gøre. Så er det den samme løsning. Så er det den samme kurve. Men de må gerne skære hinanden. De må også gerne skære hinanden. Og det kan vi egentlig også godt se. For prøv at se, hvis vi ser på løsningen, som desværre vil ske ud. Men hvis vi ser på den der løsning, hvor der indgår noget sinus og cosinus. Hvis vi siger a i den er 0, altså koefficienten til eksponentialledet, så er det jo bare noget cosinus sinus. Og hvis vi kender værdien af den i et punkt, for eksempel 0, et eller andet, og vi kender værdien i 2 pi, et eller andet, jamen så er det jo den samme betingelse. Så det er ikke nok at vide, altså, at vide noget om punkterne, de kan skære hinanden flere steder. Det var det. Det var det, der var entydig eksistens. Så for første orden, de kan ikke skære hinanden. Anden orden, de kan skære hinanden, men de kan ikke have samme tangent i punkter. Så er vi faktisk nået til den sidste punkt, nemlig kompleks gættemetode. Skal vi tage en af de midterste tavler, de er så dejligt store. Jeg tror, vi tager den her. Yes. Og jeg tror bare her, der tager vi, tror jeg, et eksempel her med. Den der, den giver nogenlunde pæne tal. Kompleks gættemetode. Og vi gør det via et eksempel igen. Den hedder x dobbeltmærke minus, plus 3x mærke. Plus 4x er lige 5 sinus til t. Sådan der. Vi skal have gættet en løsning til den. Hvad vil man gøre? Hvad vil jeg gøre? Jeg vil sige, jamen jeg tager a gange cosinus til t plus b gange sinus til t, sætter ind her, og så afstemmer a og b, så det passer. Det er lynhurtigt. Men det er ikke det, vi skal have. Vi skal øve os i den komplekse gættemetode. Og den har nok en større berettigelse, hvis det, der står herovre, er lidt mere avanceret. For eksempel 5, e i 3, t til sinus til t osv. Så bliver den lidt mere besværlig. Men som metode kan vi godt gennemgå den her. Det, der gælder jo i den komplekse gættemetode, eller det, vi skal være opmærksom på, det er, at hvis vi nu har en differentialligning, x dobbeltmærke plus a1 x mærke plus a0 x lige 0, nej, lige q og t, altså vi kalder den plus r1 af t plus i af 2 af t. Altså, hvor 1 og r2 er reelle funktioner, men nu har vi så opskrevet det med et i, så nu bliver det noget komplekst. Hvis jeg vil have en løsning til det, så kan en løsning være her, en der hedder x af t. En gættet løsning, det kunne være x1 af t plus i x2 af t. Det er altså en løsning, der er på den ind, der så passer det. Fordi den her er lineær, så kan vi jo samle alle realledende for sig og imaginærledende for sig. Og så kan vi altså se, at hvis det her det skal være opfyldt, så må der gælde, at så er x1 af t løsning til den her differentiale, der hedder x dobbeltmærke plus a1 x mærke plus a0 x lige a1 af t. Og x2 mærke, eller x2 er løsning til den samme differentialligning, hvor der står r2 af t. Så x2 er de her to reelle funktioner. Løsning til
den her differentialligning, der hedder x dobbeltmærke plus a1 x mærke plus a0 x er lige a2 af t. Det betyder, at hvis jeg nu har en reel differentialligning som her, den her for eksempel, jeg gerne vil give den løsning til, så kan jeg gøre den kompleks ved at tilføje et imaginært led, løse den og få den komplekse løsning ud, og så bare tage realdelen af den komplekse løsning, jeg får ud, så har jeg en løsning til det, jeg egentlig startede med. Hvorfor er det bedre? Det er fordi, og specielt hvis der står noget eksponentielt her foran sinus, så er det meget nemmere at differentiere en eksponentiel funktion end noget med cosinus og sinus. Og gange noget eksponentielt, der skal noget produkt og alt det her. Så det jeg gør her, det er, at jeg laver den her om til en kompleks ligning. 5. Og i stedet for sinus her, det skriver jeg som e i i t. Og der gælder jo, at realdelen af e i i t, nej, imaginærdelen af e i t, er lige med sinus til t. Ikke? Det er jo vores, det er jo det, det er. E i t er cosinus til t plus i sinus t. Så nu har jeg fået en differentialligning, den ligner den, jeg har. Der står bare noget komplekst herovre. Og jeg ved, at hvis jeg kan løse den og finde det komplekse svar, skal jeg bare tage imaginærdelen af det svar, så har jeg en gættet løsning til min oprindelige ligning, som var det, jeg ønskede. Kan jeg gøre det? Jamen, det er jo let nok, for det har vi allerede set, hvad man gør fra tidligere. Vores gæt må være x-gæt, eller hvad skal vi kalde den, x0, som vi gjorde før. Jeg må være lige med en konstant, som er kompleks, gange e i det, der står her, i t. Så sætter jeg ind. Den er så, hvis jeg sætter ind, så får jeg c gange e i i t, afledt 2 gange, plus 3 gange c gange e i i t, afledt 1 gang, plus 4 gange e c gange e i i t, er lige med 5 gange e i i t. Hvis jeg differentierer den her 2 gange, ryger i'et ned 2 gange. Hvis i'et ryger ned 2 gange, så står der i i anden. I i anden. Det er minus 1. Så står altså, jeg kan lige skrive det, c gange i i anden gange e i i t, plus 3 gange c gange i, her kommer kun 1 i ned, e i i t, plus 4 gange c gange e i i t, er lige med 5 gange e i i t. Jeg kan jo dividere e i t ud på begge sider, det står i alle led. Og tilbage bliver en ligning, hvor der står, her står c gange minus 1, det er minus c. Her står 4c, det er 3c i alt. Så her står 3c, her står 3ci plus 3ci er lige med de 5, der står der. Sidste tavle for i dag. Kommer nu. Så er det slut. Kan jeg glemme at skrive nummer på den tavle der? Er der nogen, der kan huske nummeret egentlig her? Er vi kommet til? 14. Er det her 14, eller var det 14? Det var 14, så er det 15. Det er jo godt nok mange tavler til én gang. Men det er også fordi, jeg skriver stort, så vokser det hurtigt jo. Jeg håber ikke, I synes, det er gået for stærkt, for I var jo advaret, så jeg sagde, at I skulle sige stans, hvis det gik for stærkt. Men det er altid lidt nære jo at få lov at forelæse for skema C, hvor de dygtige de sidder. Yes. Nå, vi skal videre med den der ligning. C, sætter vi uden for en parentes. 3 plus 3i er lige 5. Hvad siger I til den? Den er til at klare, hva'? Jeg har sat C ud for en parentes. Så er C lige med 5 divideret med 3 plus 3i. Det er ikke så rart, det der tal. Vi kan bedst lide noget komplekst taler på rektangulær form. Og særligt lige om lidt, når vi skal tage imaginær del. Så lad os lige bringe det på rektangulær form. Lad os lige forlænge bryggen med 3 minus 3i i tæller og nævner. Hvis jeg gør det, jeg lige sætte noget parentes, så er det helt tydeligt. Det dernede, det er normen af tallet. Ikke? Det er realdel i anden plus imaginær del i anden. Det er 9 plus 9, det er 18. Og deroppe, der står så 15 minus 15i. Så viste det sig,
kan vi også lige med det samme lige så godt tage med, at 3 går op i begge dele, så står 5 minus 5 i, og så hernede står der 6. Så er det på rektangulær form, og hvis vi virkelig vil udtrykke det på rektangulær, så er det 5 sjettedele minus 5 sjettedele i. Nå, vi kom helt væk fra, hvad det var, vi lavede, fordi det, vi skulle have nu, det var jo den reelle, vores løsning til vores reelle ligning. Så nu har vi jo så fundet den komplekse x0 af t. For den komplekse x0 af t, den hedder jo så c gange e i t. Den hedder så 5 sjettedele minus 5 sjettedele i gange e i it, som jo er det samme som 5 sjettedele minus 5 sjettedele i gange cosinus til t plus i sinus til t. Den vi søger, vores løsning, vores gættede løsning, vores reelle gættede løsning, den vi egentlig gerne vil finde af t. Det var det, vi kom fra. Det var jo imaginær, altså da, vores ligning heroppe, da vi lavede den kompleks, så det der stod op i den oprindelige ligning, det var jo imaginærdelen til vores komplekse ligning her. Så vi skal tage imaginærdelen af den her gættede rod, så har vi en rod i vores reelle ligning. Så imaginærdelen af roden, det er imaginærdelen af det, der står her, altså den vi kaldte x0 af t. Og den er heldigvis let at finde, fordi nu skal vi bare smide alt det væk, der ikke er i på. Det vil sige 5 sjettedele gange cosinus, ud med det, det er ikke imaginært. Minus 5 sjettedele i gange i sinus t, det skal også ud, det er heller ikke imaginært. I'erne går ud, det bliver. Men 5 sjettedele, eller minus 5 sjettedele i gange cosinus, det er imaginært, så skal jeg tage imaginærdelen, det er minus 5 sjettedele cosinus til t. I'et skal ikke med i imaginærdelen, det der står foran imaginærdelen. Og det andet led skal med, det er jo så 5 sjettedele plus i den der, altså plus 5 sjettedele sinus til t. Yes, det var det. Så er der øvelser lige om lidt, og det er selvfølgelig nogle af de samme ting, I skal igen, og afleveringer. Yes, tak for den gang.